Tak fordi I er kommet alle sammen. Vi kan lige så godt sige det med det samme. Vi vil lige vente til, der kommer en by, så vi kan sørge for, at de fleste var væk. Der var... Ej, prøv at høre. Allerede nu er der dobbelt så mange, som før vi kom ind. Det vil jeg bare lige sige. Og hvor ser I dejlige sommer. Glæde ud alle sammen. Hvad hedder det? Jamen prøv at høre. Det er jo i dag, vi er kommet her for at fortælle jer lidt om musikkens historie. Kom nærmere, kom nærmere. Nej. Var der en... det handler jo i dag, Nikolaj. Du må gerne hjælpe lidt til her. Ja. Vi sidder jo og, padler. Du padler. Det handler om nullerne i dag. Vi har jo i onsdag snakket om 60'erne. Torsdag er 70'erne. Så kan jeg ikke huske, hvad vi talte om. Nej, de to sidste dage. I dag er vi på en eller anden mærkelig måde nået til nullerne. Nullerne, ja. Det er gået meget og det hedder hurtigt. Jo overskriften i dag. Det hedder jo nullerne skråstreg gider. Ja. Det er blevet til et nullerne... Kan, når man siger nullerne, kan man ikke underkende gederne. Og sådan er det. Sådan er det. Det er bare stået der, altså. Jo. Men prøv at høre. Niels, du har jo været ude og klippe lidt sammen. Hey, må jeg ikke lige starte med at sige til alle sammen, at vi har igen fået fanmail. Og ligesom i går, så er der mange, som ikke fik Niels' efternavn i går. Ja. Niels, er du sød lige at sige, hvad du hedder? Jeg hedder Rar til efternavn. Ja, men Niels hele Rar. Navnet, Niels. Vi skal høre helt navnet. Niels Rar. Kan vi, skal vi ikke give Niels Rar en stor, stor, stor hånd? Ej, der kommer flere og flere. Det er perfekt. Jeg var meget nervøs. Det var jeg også. Det var jeg også. Men hold da kæft, det går hurtigt nu. Kan du se, der er helt opladet derude fra mig her. Nå, prøv at høre. Vi har sgu et stramt program ja, i dag. Ja, det har vi. Og vi skal lige starte med at se nogle VTR'er, fordi vi har jo været lidt rundt på pladsen og spørge. Ja, de sidste par dage. Ja, der har vi. De forrige par programmer. Skal vi ikke bare smide? Som man siger. Man må ikke sige de sidste par dage. Nå, nej. Det må man ikke, når man laver fjernsyn. Det kan man ikke finde ud af, når man ser det på internettet. Nej. Så skal vi ikke bare gå direkte til Vox Pop? Put it on, Jan. Pia, må jeg spørge om to spørgsmål lynhurtigt? Ja, lynhurtigt. Fuck, du ser sej ud. Man. Tak. Det var ikke et spørgsmål. Hvad ved du om 70'erne? 70'erne? Ikke en skid. Altså, jeg kender en masse 70'er musik. De skulle komme ind der. Ja. Fedt. Uha, var det ikke sådan noget med, at kvinderne lige smed BH'erne og alt sådan noget? I må gerne få en. Tak skal du have. Kan du nævne nogle navne, musiknavne fra 70'erne? Slade, Sweet, Uriah Heep, Deep Purple. Hvad ved I om 80'erne? 80'erne? Ingenting. Det er godt, du tager den. Ja, kom så. Ja, det er Aqua. Ja, hvilke highlights kan I huske fra 80'erne? Jamen, alle sammen. I verden. Jamen, alle sammen. Ja. Jeg skal lige... Hvad var spørgsmålet? Kamera, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Jeg er blank. Hvor var det? Nirvana? Nej. Hvad ved I om 90'erne? Jeg ved ikke engang, Paul Køller, han fik Paul Køller. Kan nævne alle de navne fra 90'erne, I ikke kunne lide? Du ved ikke? Ja, det var da dem der, dem var min næse helt vild med. Det var noget værre lort. De der, ham der var Robbie Williams, han var med i. Backstreet, eller? Take that. Ja, et eller andet. Yes. Jeg skal lige høre, kender I hinanden? alt efter 2011, det kan vi huske. Yes! Sådan ser det ud. Vi gad ikke at spørge i dag. Giv dem lige en stor hånd, dem der har været med. Nå, vi skal jo til noget af det vigtige igennem nullerne. Og lad os bare slå én ting fast med det samme. Hvis jeg siger nullerne, så tror jeg vist nok, I siger GPS. Gider. Nej. Nå. GPS. Nå, okay. GPS, GPS er jo en af de store opfindelser i nullerne. Vi har altså med at gøre med et stykke software, som har fået reddet en masse ægteskaber, fordi når det kommer til et stykke, så kan kvinder jo nærmest ikke læse kort. Nej. Uden at blive sur på ham, der kører. Præcis, og så har der været rigtig meget taktisk diskussion der. Men problemet er jo også det samme, hvis man vender rundt. Fordi ja, så kan der blive læst kort, men så kan der ikke blive kørt. Nej, det er rigtigt. Hvis hun kører, det er ikke. Og det er der ikke nogen, der har fundet ud af, hvordan man løser det. Men GPS'en er helt klart et godt skud. Så har vi Kina.
Kina er det næste på listen. Og det har vi simpelthen sat på listen over nulleren, fordi at Kina har været overset i meget, meget lang tid. Og det er først for nylig, man har fundet ud af, hvor mange der er i Kina. Og man har fået talt med alle sammen. Og faktisk også fundet ud af, hvor faretroende Kina er i hele verden. Ja, de er altså, blevet kæmpestore. Ja, det er de. Kina er blevet kæmpestore. Kan vi ikke lige få et billede af, hvordan det ser ud? Ja. Og det bringer os hurtigt videre til sadler. Sadler, ja. Fordi hvis jeg siger nullerne, hvad siger I så? Nej, vi siger ikke geder endnu. Nu siger vi sadler, og så siger vi geder. Ja. En dårlig undskyldning for at få vist et godt billede af verdens mindste hest. Vi har vist den før, men lad os lige få verdens mindste hest. Vi har vist den de sidste par dage også. Niels, fortæl lidt om Little Pumpkin. Little Pumpkin. Den blev født i 70'erne, døde i 80'erne, blev 35 cm høj og vejede 9 kilo. Ja. Men det var flot. Det, og det er sjovt, du siger det, fordi så er det næste punkt på nullerne, det er blåbær. Er det ikke bare sådan, at blåbær ligesom eksploderede her? Ja, bær i det hele taget. Alt med bær, undtagen rips. Rips? Nej. Nej, det har været det samme. Og dyr kaffe. Dyr kaffe, nå ja. Altså, i nullerne er man ligesom begyndt at kunne få, man kan ikke bare få en kaffe længere, så spørger man. Hvad for en kaffe vil du have? Jamen, det skal det være en macchiato, eller skal det være en cortado, eller skal det være en... Ja, der er nok at vælge med. Ja, latte med minimælk, og latte med skummemælk, og latte med letmælk, og latte med sukker, og latte... Ja, okay, tak. Jeg kunne nævne masser typer kaffe. Vi skal videre til Post Danmark. Og den ved jeg, Søren, den har du glædet dig til at tale om. Det er jo svært med Post Danmark, har vi snakket om, fordi det er svært at nævne noget positivt, sådan rigtigt, men vi prøver virkelig at se det fra den gode side. Det har været en nedadgående kurve, er det ikke rigtigt? Det man kan sige... det var et dårligt shout-out, det her, det kan jeg godt sige med sammen. Først Post Danmark, og så er det rigtigt. Det er ikke til at svare på, når man står der var på stykker, der sagde jo. Men prøv at høre, vi har et ret stramt program. Det kan godt være, I tror derude, det har vi ikke, fordi vi sidder og sovser lidt i den. Det er vi ikke har travlt. Det er bare, fordi vi er lidt trætte i dag. Ja, det er rigtigt. Ja. Men altså... Skal vi ikke snakke om Post Danmark? Det, man kan sige, der er godt ved Post Danmark, det er, at man har sluppet for de lange køer, der især var i 90'erne. Det er rigtigt. Det har man sluppet for i nullerne. Vi kan lige se, hvor slemt det stod til. Du har fundet et billede. Jeg har fundet et billede i 90'erne. Ja. Sådan der. Ja, det er virkelig, virkelig sjovt. Nikolaj, virkelig, virkelig sjovt. Det har man sluppet for nu. Men må jeg lige fortælle en historie? Jeg ved godt, det er uden om manus, det her. Men altså, i Allerød, hvor mig og Nikolaj kommer fra, det er en lille by op i Nordsjælland. Ikke specielt fancy. Når man plejer sig i Nordsjælland, så synes jeg, at folk tænker, stenrige og mega fede byer. Ikke? Men ud til vandet. Det har Allerød aldrig været. Men Allerød har haft et meget, meget stort postkontor. Kæmpestort postkontor. Og for et år siden, der rykkede... Vi kan lige se, der er Allerød postkontor. Er det et flot postkontor? Kæmpestort. Men for et år siden måtte Allerød postkontor rykke herud. I Skjoldburne har alle postkontoret fået. Ned bagved i Lille. Og det er rigtigt. Det er inde ved siden af den billige vin. Ja, der er sådan en lille disk nede i hjørnet. Man kan næsten ikke se det, når man kommer ind. Nå, hvad skal vi så til? Download. Vi skal til internettet. Man kan jo downloade. Jeg ved ikke, hvor meget musik. Prøv at nævne nogle ting, man kan downloade. man kan downloade rock. Yeah. Man kan downloade popmusik, hiphop og alt muligt musik. Og film. Okay. Også film? Ja. Godt. Actionfilm og kærlighedsfilm. Og er der nogen her, der har prøvet at downloade en film? Lad mig bare lige se nogle hænder. Se, hvor mange piger, der rækker hånden op. Der er næsten ingen mænd, der rækker hånden op her. Det er rigtig gutter. I kan også downloade film på nettet. Bare så I ved det. Og der er komedier. Altså, der er actionfilm. Der er horrorfilm. Alt det hele er derude. Ja. Sådan. Minimælk er en stor opfindelse i nullerne, men altså, vi heroppe, vi giver ikke så meget for minimælken, fordi vi synes, det er lidt af et scam. Ja,
Det altså, der med mine venner. Der får de os. Det er jo løgn. Ja. Nicolaj, vi skal lige have et billede, fordi jeg vil godt lige bevise, at minimælk er præcis lige så stort som alle de andre. Det er du virkelig. Det er virkelig, virkelig rigtigt set, Nicolaj. Men mini generelt har været noget, man brugte i nullerne, ikke? Der mini-bilen. Ja. Nå ja, mini-Cooperen. Ja, præcis. Mini-Stilling Jacobsen. Alt med mini, faktisk. Nu er det jo minister. Hun har... Men mini er jo et ord, vi slet ikke har talt om i dag. Det kan godt være, vi skal dvælge det. Jeg synes, vi skal gå videre til... Millennium Meltdown. Millennium. Yes. Hvad er der at sige om Millennium Meltdown? Altså, det handler jo egentlig om 90'erne, fordi man fandt det ud af... Ja. Jeg fortæller lige omvendt, fordi... I 90'erne var man jo vildt bange for, at i år 2000, så ville alt EDB bare gå fuldstændig ned. Er I klar over, hvor mange penge man brugte på at gøre sig EDB klar til det store meltdown i 2000? Er der nogen af jer, der her har en idé om, hvor mange penge taler om? Ved du det, Niels? Nej. Ved du det, Nicolaj? Nej. Vi taler flere tusind kroner. Vi er jeg aner ikke lige, hvor mange, men det her, det er jo alle virksomheder i hele verden. Ja, du har skrevet skyr på os. Ja. Du har skrevet skyr på. Nej, jeg har skrevet skir. Skir. Fordi skyr, det kommer fra Island, så siger man jo ikke skyr, man siger skir. Må jeg lige høre, at sige skir? Man sender til tre. 1, 2, 3. Det lyder godt. Og man kan altid lige spørge her rundt på pladsen, hvad sker der i aften? Ja, er det lidt overskirt i dag? Gensplicing. Vi skal til kraft. Det ved jeg ikke, hvad vi skal sige om. Det ved jeg heller ikke. Nej. Skal vi ikke. Men Melodi Grand Prix, det kan jeg huske. Startede 2000 og frem efter til nu, og vi taler Melodi Grand Prix, så kan vi ikke undgå at nævne det helt store Melodi Grand Prix. Lordi. Det vi sagde det samtidig. Ja, Lordi fra Finland. Tænkte du også Lordi samtidig med mig? Ja, det gør jeg. Det er sjovt. Hvornår vandt de? 2006, tror jeg. Ja. Og de kom fra Finland. Det gør de. Det er ikke set før. Det næste vil jeg godt have lov at præsentere, det er, at vi har fået endnu et fanbrev. Og det var, fordi vi snakkede om rav i går. Fordi 90'erne, det var det helt store rav og tiden. Og der er nogen her på pladsen, som gerne vil se det igen. Vi har prøvet at sige, at man kan jo bare se afsnittet fra forleden, eller det sidste afsnit, men personen, der skriver her, vil bare gerne se rav igen. Og 90'erne var jo rav over tid. De forstod det ikke helt. Det var det ikke. Så vi har tre billeder af rav, som var stort i 90'erne. Vi har ravhullerne, som kommer her. Og så har vi ravslikkerne, som kommer her. Og til sidst har vi ravpulen, som er et billede. Så siger vi tak for brevet, og skriv endelig ikke igen. Vi forklarer gerne ting igen. Det gør vi. Vi går videre til Crocs. Crocs. Bare ja. Er jo altså været kæmpe hit. Ja, vi kan godt huske alle sammen, hvad Crocs er. Crocs, sandalerne i. Skoene. Nej, der er ingen reaktion derude. Har I Crocs, nogen af jer? Der er en, der har Crocs. Er der nogen, der har Crocs-sokker? Har I det på? Så har vi... Generelt er det jo lidt usejt med sokker i sådan en billede. Men jeg vil sige, især Crocs-sokker, det er jo lidt... Jeg har fået sokker og Crocs, det kan ikke være et bedre billede der. Det er Crocs-sokker. Prøv at høre, vi er ved at være færdige med events fra nullerne. Ja. Men vi kan jo ikke nævne nullerne uden at nævne Facebook. Hvad er det? Det er jo ni, det der, for du ved udmærket godt, hvad Facebook er, ikke? Jo. Så skal vi ikke bare gå videre til Breezers? Det er det. Hvem er det, der står derude af? Nikolaj, vi har skrevet Breezers på som det sidste. Ja. Kan du fortælle nogle forskellige Breezer-typer, du kender? Altså, ikke nogen af dine kammerater. Nogle Breezer-typer, altså nogle forskellige sortimenter af Breezer. Kan du komme på nogen? Nej, men altså, jeg ved, at Simon Spies og Mogens Glistrup, de brainede jo på at lancere Breezeren i 70'erne. Som vi fortalte om i forrige program. Det er rigtigt. Men det var ikke rigtig nogen succes endnu. Nej.
Det blev det til gengæld, ja, i nullerne. Det blev det i nullerne. Helt vildt. Men du kan mange breezer sorter. Ja, det kan jeg. Jeg skal høre det. Men, jamen, vi skal hurtigt videre. Og hvis der er Tempter, og der er Mokai. Eller du hvad? Kan jo godt. Nej, det er andre mærker. Det er jo sms-vandene, du snakker om. Nå, vi skal videre til Banes, mine damer og herrer. Hold your horses. Spænd sikkerhedsselen og kom nærmere. Der er jo ingen lige her. Vi skal have, og prøv at høre, vi skal have gode tv-billeder, og derfor går det ikke, at står derude. Nej. Hvor mange var der i dag at se, at der var ikke særlig mange, fordi at man måske kun lige ser det herude. Ja. Så kom 10, tættere på alle sammen. Hernede. Vi skal nemlig, og vi skal bruge jer i den her konkurrence, fordi vi skal have fundet en vinder af nullerne. Det vil sige, at vi har et battle mellem to bands. Det første, det er for eksempel Usher og Coldplay, og så på en eller anden måde er det her, at vi får... Hvem fanden er det, der siger noget derovre nu? Det er med at ryge helt ud af den. Helt ud af den. Det er umuligt at lave tv. Ja, det er simpelthen ikke det. Jo, vi går videre til Usher. Lad os gå, til Usher Coldplay Battle. Alle, som godt kan lide Coldplay, siger... Og alle, som godt kan lide Usher, siger... Woo! Er I klar? Alle, der godt kan lide Coldplay. Alle, der godt kan lide Usher. Det var en Usher. Klar. Skal vi lige se Usher en gang? Og det er her. Det lyder fint. Vi har givet tema jo. Kom omkvædet. Prøv at høre, Jan, du må simpelthen ikke slukke de videoer, før vi siger det. Det er bare lige til kontrollen derinde. Vi har et ret stort team, der sidder og arbejder. Ja, præcis. Der er 20 mand. Det er ikke bare os tre. Så nogle gange, så, og Jan, han kommunikerer videre til den næste og næste. Nikolaj, vi har ikke tid til det. Nej. Vi skal nemlig til Kanye West. Gode 20. Ja. Ja, det er der ikke nogen, der har udtalt korrekt, tror jeg. Nej, aldrig. Så skal vi ikke bare sige, at alle, der godt kan lide Kanye West, siger... Og alle, der godt kan lide gå 20, siger... Woo! Er I med? Nej, det er det eneste, jeg hører. Det er en, der siger nej. Kanye West! Hvem? Kanye West, lad mig høre jer! Gucci, lad mig høre jer! Ja. Det var Gucci, lad os prøve at kigge en gang. Ja, det skal vi have. Det er jo et fantastisk video. Så står han lige og bliver malet i ansigtet. Sådan. Så tror jeg, vi har set det. Vi skal videre. Den her har jeg glædet mig til. Jeg har glædet mig til den næste. Det er nemlig, vi skal have en slåskamp mellem den altid stærke Justin Bieber og så to stærke fyre fra Danmark. De hedder Nick og Jay. Og den bliver svær, den her, tror jeg. Men hvis I kan lide Nick og Jay, så råb! Hvis I mere er til Justin Bieber, så siger I bare, woo! Er I klar? Er I med? Hvem siger Nick og Jay? Nej. De tæller ikke, så det er lige meget. De tæller ikke. Så er Nick og Jay disket den her konkurrence. Ja. Det er set og ødelaget for alle de andre. Jamen, så lad os dog se Justin Bieber. Der vil de nok lære det. Ja, tak. Jeg har altid været vinder. Siden jeg hørte den første gang, der har jeg været vild med. Det har jeg også. Ja. Den er fed. Det er det. Vil du tage den næste, eller skal jeg tage den næste? Jeg tager den næste. Det er nemlig en knaldhård konkurrence, vi har gang i her. Ja, det er det. Kings of Leon møder Justin Timberlake. Alle, der godt kan lide Kings of Leon, siger... Og alle, der godt kan lide Justin Timberlake, siger... Yeah! Er I klar? Ja! Lad mig høre jer. Kings of Leon! Lad mig høre Justin Timberlake! Ja! Det var så klar en vinder. Lad os prøve at se det en gang. Ja, prøv at se.
fra 2002 der. Tak. Tak. Ej, det var rigtig sjovt, Nicolaj. Hvorfor skulle vi have den på, Søren? Nephew Bon Jovi, er I klar? Nej, undskyld. For helvede, jeg blander rundt. Du blander helt rundt. Du har også blandet rundt på flere andre. Jeg tænkte, det blev spændende, og så har du byttet rundt på dem. Så er det ikke spændende mere. Miley Cyrus møder Ras. Ja, Ras med kickflipper. Ras med kickflipper. Er I klar? Alle, der godt kan lide... nu skal jeg lige tænke mig om. Ja, det skal du. Ja, det kunne gå galt. Alle, der godt kan lide Ras, siger... Så kan du og I må godt starte nu. Ja, bare tage den. Så du kører videre. Nå, men vi skal så sætte Miley Cyrus. Det er jo... Wow! Så lad mig høre Ras! Miley Cyrus! Det var Miley Cyrus! Lad os prøve at kigge dig. Ja. Yeah. Jeg siger, at vi har kun to tilbage, så I skal kraftedet med spændende sikkerhedsgil nu, fordi ja, det her bliver spændende. Det er slut. Vi har med to bands, der var meget store i nullerne. Den ene, det er vores allesammens danske Nephew. Og det andet er Bon Jovi, som er fra USA. Alle, som godt kan lide Nephew, siger... Og alle, der godt kan lide Bon Jovi, siger jeg! Nephew! Bon Jovi! John Bon Jovi! Det er fucking Bon Jovi, lad os prøve at kigge dig! Sådan, tak. Så skal vi til den sidste. Ja, det er desværre kommet til den sidste. Og den har vi glædet os til, mine damer og herrer, kan jeg godt love jer, for der har vi ikke haft nogen anelse. Det er nemlig vores allesammens danske suspekt, som var meget stor. Det er suspekt uden LOC, skal jeg lige understrege. Ja. Og Taylor Swift. Det bliver spændende. Kan I mærke det? Den der... Ja, kan du mærke det? Jamen, jeg kan godt... Altså, suspekt har spillet her. Jeg tror, den bliver tight. Jeg synes fandme suspekt. Alle, der godt kan lide suspekt, skal sige ja. Yeah! Og alle, der godt kan lide Taylor Swift, skal sige ja. Yeah, for så er det fair. Ja, lad os gøre det så. Ja, lad os prøve en gang. Alle, der godt kan lide suspekt, siger... Yeah! Alle, der godt kan lide Taylor Swift, siger... Yeah! Det var fandme Taylor Swift. Ja, det var det. Lad os prøve at kigge op. Jeg mærker, at den bygger op nu. Det kommer lige op til klimaks her. Så! Hold da op, hold et omklæde. Det var godt. Sikkert omklæde. Ja, det var det. Nå. Normalt plejer folk at klappe, når de her videoer er over, men altså, ja. Vi kan godt undlade det i dag. Okay. Nej, men hvad, ellers skal vi selv lægge noget ind på lyddelen. Ja, prøv at høre. Ja, ja. Det er blevet tid til... Tidets facts. Ja. Yeah. Ja. Det er det. Ja, jeg kan ikke huske, hvad det er, men... Nej, jeg læser. Og tidets... One hit wonder. Jamen, spørgsmålet er, om vi ikke skal vente med det. Nu har vi har skrevet den her rækkefølge. Ja, men vi kan da godt lave om på det, om as we go, som det hedder i TV-sproget. Okay, så lad os starte med... Så Nej, okay. Glem det, jeg sagde. Glem nu. Ved vi ikke noget om One Hit Wonder overhovedet? Nej. Så tager vi årtiets mega hit. Ja, lad os få... Vi spår jo denne her til at blive næste års mega hit. Ej, det har allerede været nullernes mega hit. Ja, okay. Det kan ikke have. Vi er lidt uenige, men det har det. Været. Må vi byde velkommen, mine damer, her til Simon Juhl. Giv ham nu en stor hånd for helvede. Udover at være verdens sjoveste mand, så er Simon også en ufattelig god guitarist. Og han har god smag, hvad angår musik.
Og det var der ikke mange, der svarede på. Var det et spørgsmål? Ja. Det er ikke en stemning, der er her i dag. Ja. Og se, solen kom. Specielt heroppe ved, jer. Ja, den er helt løsslum og vild. Ja. Hvad har du tænkt dig så at spille for os i dag? Jamen, det er jo måske årtusindets one-hit wonder. Ja. Aha, one-hit wonder, det synes jeg ikke, man kan kalde det. Lad nu bare problemet er, at, at jeg har rigtig svært at huske tekster. Jeg hjælper dig. Så jeg vil gerne bede nogen af jer smukke mennesker, hvis I kan synge noget af det for mig også. Og synge med af lungers fulde kraft, fordi jeg kan virke, det er en så dårlig tekst. Hold kæft! Hold kæft, Simon! Så den er svært ved at hold kæft, Simon! At spil fast. Nu bare, og så kom i gang. Så har du aldrig været forelsket? I just wanna be your man and show you who I am. But I won't rush my love for you. Oh no, if you don't feel it too. Come with me and you'll see how deep my love for you can be. But if you let me go, then I sing nu. Release me from you. If I didn't break free, then I won't break free. Come on, baby, like Neymar. A lion in a zoo. So come with me and I won't let you go. Come with me and I won't let you know. On and on, I'll be right here next to you. No one's ever gonna let you down. Not as long as you got me. You got me around. I'll be right here next to you. Det må jeg have skrevet, kommer det Søren Rasted? Ja, det er rigtigt. Det var en lille ende. Det var rigtigt, ja. Ved du hvad, Simon, nu du er her, så har vi jo... Jeg kan også en anden. Nej, jo. Nej, Simon. Stop! Det er vores show. Du er på senere. Det er også rigtigt. Se, jeg kom på scenen, og solen kom. Hold nu kæft. Jeg skal til det næste. Gud. Du kan bare blive siddende. Du kan bare blive... Ganske simpelt. Er der en, der gider at hente Simon, så han kan komme ud? Jeg kan ikke fange mig. Hvad hedder det? Prøv at høre. Simon. Vi skal jo til... Simon, gider du svare ærligt? Ja. Og nullerne for dig. Hvad var det? Hvis du sådan lige skal summe nullerne op. Ecstasy. Tilbage? Ecstasy, ja. Ja, fedt. Var det... Og dårlig og god amf. Hvad er du til? Hvad er du til? Dårlig eller god? Jeg er helt klar til produktet aggressive polske punkflager. Ja, scenen, det er jo... Du sagde lige præcis Aqua, og så regnede det kraftigt. Ja, jeg kender kun bandet Bukakwa, som jeg har hørt utrolig meget. Det må være et det er drive-by kopiband. Drive-by inseminering. Nej, nullerne for mig, det var jo, udover god og dårlig arm for begge ting, så var det jo stenplader til ovnen, man kunne bage pizza i selv. Ja. Lige pludselig så skulle alle folk have en flise i ovnen. Ja. Som og stående blive... i køkkenet senere lige præcis, på dagen. Så har man købt et super, super dyrt samtalekøkken i et eller andet ukurant sted, som har fået bygget deres køkkenelementer af sultne børn med klapper for øjnene. Og så midt i det hele, så ligger der sådan en stor indkørselsflise. Og så står Claus Meyer og skrøder, at nu bliver det fandme godt med det her. Altså, surdej kunne også være en nuller. Ja, jamen, vi har været... Man skal lige... Nej. Surdej. Okay. Vi har haft skir. Har I haft skir? Ja, vi har. Ja, ja. Så surdej går ikke. Nej. Okay. Lad os komme videre. Vi har jo en video, vi gerne vil vise jer. Fordi det var ret sjovt, det der med gederne. Ja. Så lad os da tage en gedevideo. Nej, det var kun de tre første, der var sjove. Nej, vent lige. Nej, det var ikke. De var sjove. Nicolaj og jeg var allerglade for den sidste. Ja, præcis. Altid sjove med pandaen, der nyser. Prøv at høre. Hold nu kæft. Vi skal have den næste sang. Ja. Og nu byttede vi lidt rundt på det. Så det kan være, at du vil præsentere den næste. Det er at blive... Men prøv at høre. Det er jo et hit. Vi taler om nullerne, og nullerne faktisk indtil i dag er med. Jeg ved godt, så siger man 10'erne, men det er for langt og for svært at forklare. Vi har fundet et nummer, som vi tror kan blive kæmpestort i nullerne. Selvom vi har været forbi nullerne. Jeg ved godt, det er... Men tro på det, og lad os prøve at høre det en gang. Vi kan stadig nå det. Ja.
se på damer, se på damer. Og jeg ved ikke, om I kan mærke, at foden er allerede på vej. Se på damer, vi skal se på damer. Okay, I lytter her til Radio Højme Partik her. Selvfølgelig skal vi være klar, vi skal plads og rykke og springe på toppen af din FN-bånd. Vi vil indudskå, vi har masser af fisser på fødderne. Jeg håber, at I kraften er klar. Det her er selvfølgelig Julian, og vi skal ud og se på. Hey, mamma. Tak. Det kan godt blive. Det var jo Julian. Det var Simon Julian. Julian. Er det dig, Simon? Vi har, vi skal til at runde af. Ja, det skal vi. Det skal vi altså. Men hør her, inden I går alle sammen, så lad os lige... vil du ikke præsentere den næste? Jeg sejler. Jamen, jeg vil bare lige... Okay, så synes jeg lige, vi skal starte med at sige tak til jer, der var nede på bøgescenerne i går aftes. Ja! Det var en kæmpe fest. Og vi ville sådan have ønsket, at du var med, Simon. Men Simon kunne ikke, for han var til bryllup. Ja. Ja, simpelthen. Han var til house. Ja. Er det der, ved I hvorfor fiskerne ikke kan lige tænke? Jamen, det har vi brugt. Vi har brugt. Nej, Simon er interesseret noget nyt. Man starter med pointen. Og så ser man, at folk synes, det er sjovt. Og hvis de synes det, så starter så. Ved I hvorfor fiskerne ikke kan lige tænke nu? Nej. De er til metal. Ja. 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 Jeg forstod det. Nej, jeg ved hvorfor de ikke kan lide techno. Nej. De er til house. Nemlig. Ja. Så valg femøren. Men det ved godt, folk jamen, godt. Ja, præcis. Det går. Det er Nicolaj, crazy. Fortæl nu. Det er, kom nu i gang med det næste punkt. Det er en crazy afrunding. Det er værste, jeg nogensinde har med til det her. Ja. Kom nu, Nicolaj. Det er simpelthen så pinligt, mand. Ja. Hvis vi skal lave TV næste år, ja. Så prøv... Det er rigtigt. Vi har ellers gjort det virkelig godt alle de ja, andre synes, dage. Ja, jeg synes, det er lidt stramt. Lad os nu komme i gang. Ja, altså, som jeg sagde, tak for i går. Det, der rimer på det, er tusind tak for i år. Det har været fantastisk at sidde her og... fylde jer med, jeg ved ikke, hvor mange dårlige jokes. Og... Undskyld, hvorfor bliver du ved at sige farvel, at der står interview, en ged video? Ja, fordi at, det er du ikke, altså det du ikke ved, at det har vi aftalt, vi går ud på. Okay, fint. Så gør vi det. Så laver vi det bare om i det. Godt, ja. Så lad os da sige farvel. Ja, præcis. Og prøv at høre, med hjertet vil jeg godt sige på Nils og Nicolaj i jeres vegne, ja. Og Simon. Ja, det har været en absolut fornøjelse at være her, og tak. Og jeg vil godt bede jer alle sammen om at vende jer om, kramme den, der står siden af, sige tak. Tak for en god festival. Du skal også have en krammer, Niels. Simon. Tak for en dejlig guitarspiller. Mine damer og herrer, hej med Platik og Niels! Og Niels. Niels, han er enig til at med en bukker. Kom. Vi tager en bukker. Du må også godt tage gitaren med, Simon. Ja, kom her. Jeg har bare aldrig siddet så roligt før. Ja, læg noget guitar på. Nej, ja. Så siger vi tak. Og når jeg bukker, lige bukker, når jeg siger bip-bip. Vi siger tak. Bip-bip. Her vi siger tak. Bip-bip. Til matematik. Sæng med. Vi siger tak. Til matematik. Vi siger tak. Til matematik. Og farvel til matematik. Farvel til matematik. Ja, vi siger tak til matematik. Der kan ikke dårlig om der bærer. Hvad går det? Hvad slår fra? Labriot. Jeg går ind i kha. Nu tot ziet het. Ah.